Det, der betyder meget for mig i hele den tid at drive virksomhed, det er at have nogle grundlæggende værdier. Og ud fra de værdier, det er der, jeg har opbygget virksomhederne igennem årene der, som er blevet til det i dag. Og det har aldrig været meningen, at det skulle være så stort, som det er blevet i dag. Men mulighederne, skaberkraft og så er det andet kommet umiddelbart sammen med. Det, der kendetegner MIFA-gruppen og de selskaber, der er under MIFA-gruppen, det er lysten og trangen til at skabe noget og være med til at skabe noget, som ikke findes i forvejen. Vi er meget værdibaseret og tænker meget langsigtet i alt, hvad vi gør. Vi har 5 grundlæggende værdier, som vi kører efter. Og den vigtigste er troværdighed. Man skal holde alt det, man lover, og man skal være troværdig over for sine kunder der, for ellers har man ikke kunderne på lang sigt. Og det gælder også over for vores personale, for alle vores medarbejdere er lige vigtige, uanset om det er fra rengøring eller det er op på direktionsniveau. Noget af det, jeg har lært af min far, det er, at man skal være ydmyg og man skal være handlekraftig. Man kan, hvad man vil. Man skal bare nogle gange kæmpe lidt ekstra for det. Jeg har også lært, at man skal tro på sin egen idé. Hvis ikke man gør det, så kommer det aldrig til at fungere. Det, jeg er mest stolt af, det er, at vi kan aflevere en solid virksomhed til næste generation. Jeg er også stolt af at have skabt mange arbejdspladser i lokalsamfundet, så det bliver et attraktivt sted at bo og arbejde. Og vores succes, det er vores medarbejderes fortjeneste. Jeg har altid gået efter at finde nogen, der er dygtigere end mig selv, og så få dem ansat, for jeg kan ikke selv alting. For mig der er det utrolig vigtigt, at de værdier, som mine forældre de har bygget deres virksomheder på, at det fundament det fortsætter også i fremtiden. Vi skal fortsat være med til at skabe arbejdspladser i lokalområdet og gøre virksomheden til en god arbejdsplads, hvor medarbejderne de mærker værdien af at arbejde i en familieejet virksomhed.